politibetjent. Med støvler, hjelm og skrårem på, så stikker sin næs i alt. Og dronningen rejste vidt omkring og hilste på folk og sagde ting, som alle kunne forstå. Og selv når hun slog, så var hun god, for man blev ridder af Dannebrog. Det højeste man kunne nå, hele folket ville være på, fra dronning Mølle lige til konge. Hvis hun en dag faldt ned af tronen, oh, man kunne ikke være bekendt, kun at have en præsident. Med skrårem og hjelm og vandkanon, som stikker sin næs i alt. Krone på.